Mr. Bombastic. Det går ret godt med pigerne. På det område, der har Paradise Hotels opmærksomhed været rimelig god ved mig. Mr. Lover, lover, lover. Nah, Mr. Lover, lover, girl. Jamen, jeg har måske udnyttet min opmærksomhed i forbindelse med Paradise med piger ved, at det har været rimelig let at komme til at kysse på nogle piger. Jeg håber, det er en gruppe meget, meget pæne piger, der er inde på Paradise, her når det begynder. Friske piger. Søde, intelligente, smukke. Nå, piger, har I fundet ud af, hvad I har til fælles? Hej. Hej, piger. Hej, piger. Ej, det er vanvittigt, ja. Velkommen til. Tak. Første tanke, der falder mig ind, da jeg ser pigerne, det er bare, fuck, hvad sker der her? Er det tilfældigt, at der står 5 piger, som jeg har været sammen med? Er der nogen, du kender her? Kender dem alle sammen. No. Da jeg ser Clea, tænker jeg, shit, det var meget, meget underligt, at han lige pludselig stod der igen. Og især med den baggrund, at vi alle os piger, vi havde været sammen med ham. Hvordan kender? Kysse lidt med Nona. Kan du huske navnet på pigen her? Ja, hun hedder Line. Det var godt gættet. Hvem er den søde pige her? Hun hedder Pernille. Det handlede om for mig, da jeg var sammen med Glea, det var bare et par sjove aften og hygge mig med ham, fordi han er en flot fyr, han er en sød fyr, så er han fræk. Altså, jeg vil ikke være helt afvisende for at kysse med Glea igen. Er du lidt vild med Glea? Mig? Nej, det er sådan... Glea, hvad er dit forhold til pigen her i midten? Ja, vi kysser også lidt. Ja, jeg kan godt lide Glea, fordi jeg synes, han er pisse lækker. Var det kun lidt kys? Ja, sådan lidt. Rører også lidt. Det kunne godt ske, at mig og Glea havde sex igen. Det ved man aldrig. Hvad med den søde pige her? Kitten har kysset med. Jeg havde fået lidt at drikke, og jeg havde synes, han var meget sød i fjernsynet, og vi snakkede lidt sammen, og så tog det ene det andet. Vi var fulde, og vi var i byen, og det var bag en eller anden gardin, jeg ved ikke. Hvad er dit forhold til den sidste pige her? Rekha, hende har jeg også været sammen med. Sød pige, rigtig. Hvordan har du det med at se Glea igen? Jeg er lidt forbavs over, at han har været sammen med så mange, og vi er her. Det er sådan lidt akavet. Det er lidt chokerende, at han har været sammen med os alle, men det må han jo rode med, altså det gider jeg slet ikke tænke på mere. Som I kan se, så er der kommet en ny gæst her på Paradise Hotel. Men jeg synes selv, pigerne skal fortælle, hvor de kender ham fra. Kan I have god fornøjelse? I kan jo nok godt regne ud, hvad det er, hvor vi alle sammen kender Glea fra. Nej. Jeg tror alle sammen, vi har kysset lidt med ham. Og bedt til nogle af os, så... Det er spændende. Så. Ja. Har du gang i det, hva'? Jamen, menneske. Jamen, hatten af for det. Det skulle være i orden. Altså, jeg har ikke nogen udstående med det her. Ja. Så vidt du ved. Det har været flirts og...